Velkommen til Charlotte. Her i butikken kan du stille og roligt lade dig inspirere af alle de lækre varer, vi hele tiden får ind ad døren. Her er det nemlig sådan, at vi får nye varer hver uge. Dermed er der altid en grund til at kigge ind til os. Vi har tøj til flere aldersgrupper, og det er ikke usædvanligt, at vi ser mor og datter shoppe samtidig i butikken. Vi har højt humør, yder en super service og er altid klar til at give et ærligt og godt råd med på vejen. Her hos Charlotte finder du også mange accessories i form af blandt andet smykker, tasker, hårpynt. Og hvis du mangler en lille værtindegave, kan vi også klare det i form af vores lækre cremeserie fra Altum. Vi glæder os til at se jer. Velkommen til Charlotte.